Hvad så YouTube? Og velkommen til min forklaring på nøglehulsteknikken til at lave to lag med. Okay, og jeg vil forklare, hvad nøglehulsteknikken går ud på. Nøglehulsteknikken, det går ud på, at man fylder, at man først laver krydset, og så sætter tre hjørner i, og lader et være væk. Og så kan man bruge det hul til at få kanterne i på mange færre ryg, end hvis man skal lave den der sådan normalt traditionelle en. Okay, så lad os gå i gang. Sådan der. Okay. Og før vi går i gang, der er ingen specielle sidenavne, man skal kunne. Så vi laver et kryds lige. Okay, så sætter vi. Nu er jeg ikke vant til at bruge den her metode, men jeg bruger den nogle gange, hvis der er mange hjørner i. Sådan der. Nu er tre hjørner i. Okay, så jeg ser en blå og en orange en. Og måden, vi får den blå orange ned i dens plads, det er, hvis den passer til venstre, så rykker vi nøglehullet, som er det hjørne, der ikke er løst, lige ned under den. Og på den måde, der kan vi, hvis den skal ned fra toppen til højre, så rykker vi, så holder vi den sådan her, så rykker vi U, F, I. Nej, undskyld, det var U, I, F, I, U, F. Og på grund af det her, det er lige meget, så kan vi bare sætte dem her tilbage igen. Og så er vi den i. Så tager vi sådan her. Her der er ingen. Den skal til venstre. Vi rykker nøglehullet ind under den. Og hvis den skal til venstre, så rykker vi UI. Nej, undskyld. Vi rykker U. F. UI. FI. Og vi sætter nøglehullet tilbage igen. Nu har vi en tilbage, og den skal til højre. Så vi tager nøglehullet herover. Rykker. Når den skal til højre, så rører vi U, I, F, I, U, F. Og så er den tilbage ind. Den sidste tilbage, der laver vi bare, der kan vi sige, okay, så har jeg lavet en blok sådan der. Okay, og vi kan... Det er noget forkert. Nå, herregud. Sådan der. Det var omkring nøglehulsteknik. Jeg skal nok poste alle algoritmerne til den her nede i. Og det er bare så meget hurtigere, så meget nemmere end Rubiks forklaring. Ses.